er det tid til at lave det første autobøs om posthaven. Der har jeg bestemt mig for, at vi skal have en gammel klassiker. Det er en engelsk model, som hedder The Double Border. Det er sådan en, man kan drømme om, hvis man er vild med stauder. Men det handler om med en dobbelt border, det er egentlig bare, at der er to bede over for hinanden. Og så er kunsten, at man bruger stort set de samme planter, men man sætter dem usymmetrisk. Den effekt, det har, det er, at blikket eller øjet, det ligesom sådan rikosherer nedad i sådan et bed. Det giver en enorm god effekt, at der er en gentagelse af farver, planter og struktur. De er sat ud nu, og så skal de faktisk bare plantes. Det er sådan, man gør. Først så sætter man alt, hvad man har købt hjem, det sætter man ud. Lav det i et hug, det er meget nemmere. Når man så omsider har bestemt sig for, at det her det er det mest geniale, man kan komme frem til, så tager man planterne ud af potterne, og så planter man. Så det er bare med at komme i gang, faktisk. Så vi plantet ud, og jorden den er revet. Det er vigtigt lige at få diverse knolde revet ned, så det er fuldstændig fladt, når vi lægger champostø. Og som man kan se, så er der huller i bedet. Og det er fordi, der skal senere, så skal der plantes prydgræs i, og de kommer simpelthen i der, hvor der er plads. Og der skraber man bare lige champosten til side, og så kan man hurtigt poppe dem ned der. Det sker der ingenting ved. Men vi skal have champostø nu, fordi ellers så kommer der ukrudt. Det er sådan en forårsgrej at gøre det.